Oldingen ved værters grav af Adam Oehlenschläger. Aftenrøden farver din grav. De gamle linde omvælve den. Violerne bølge i dens høje græs. Du slummer den roligste slummer. Dødens. Skyggerne vokse. Aftenrøden svinder. Kun et bleggult skær tegner, hvor den svandt. Skoven sortner. Hist kommer en flok kale og piger fra marken. De stanse deres sang, og pigerne pege hid til graven med skælvende hænder og gå en omvej af frygt for selvmorderen, som spøger i skoven. Værter, de frygte dig, som hviler så roligt mellem blomsterne. Dig gav skæbnen et hjerte, som følte natur og Gud. Det gav den få. Dig gav skæbnen det held at finde et hjerte, som følte med dit. Det gav den færre. Du var lykkelig, til du nød kærlighedsfryd. Men jordiske sammenstød hindrede eder sjæle i at forene sig uforstyrret i guddomsharmoni her. Der kastede du din jorddragt i graven og ventede hende hisset og fandt hende. Nu frydes I. Alderens sne dækker min isse. Mit hjerte dør langsomt. Min vår svandt hen unyt, til jeg fandt ingen på min vej, som følte med mig. Jeg nød ikke kærlighedsfryd. Mig venter ingen hisset. Jeg forlader ingen her. Når mit hjerte er brustent, og menneskesværmen trænger sig forbi min marmorkiste i kapellet, vil de sige, han var lykkelig. Ak, hvor var lykkeligst, du eller jeg?